Det hedder radarøl. Mørder. Nå, vørterøl. Ja. Ringenes vørterøl. Test 1. De har kraft i kroppen. Det tror jeg gerne. Fy for helvede. Der står der, Ringenes vørterøl er en alkoholfri drik med lange traditioner i Norge. Kornets værdifulde næringsstoffer tages let op i kroppen og gør vørterøl til en fremragende energidrik på tur, når du træner eller har lange dage på jobbet. Vørterøl har rig sødme, balanceret med humle og drikkes afkølet. Alkohol 0%. Hvorfor udsætter man sig selv for sådan noget? Hvad fanden er det for en tortur? Fy for helvede. Ej, det er ikke videre en gang. Fremstillet rene råvarer på Ringenes traditionel vis.